Oppa Gangbangstar. Gangbangstar. Oppa Gangbangstar. Gangbangstar. Hej til alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, i dag, der vil vise, hvordan man sådan rigtig kysser en pige. Det er der flere, der har spurgt om, hvordan man sådan rigtig kysser en pige. Hold op med at pille mig i de der. Hold op med at pille mig i de der. Vi prøver. Sådan. Oppa Gangbangstar. Jeg skulle prøve at lave abelyde. Eller hvad med Pelle Mathisman? Ha' det rart, indtil vi er på banen igen, så hej hej.